Acessava? Acessava? Ja. Oh. No. Für ein schöner B. Hm? Das ist doch da witzig. You to be much more ristretto. Good night, Mr. De Caponato. Nespresso. What else? Regning med mormor. Hvis du ønsker dig smartphone, køb den hellere selv. Frem til 4. december får du op til 25% på udvalgte smartphones. For eksempel HTC Sensation XC med 60 timers tale, fri sms og 15 GB data. Men køb den i dag hos Telia. Bare rolig.